Ingen skade sket. Lad os komme op. Ikke se så skræmt ud. Det er mit kontor. Der er ikke noget som god genvej blandt gode kollegaer. Og jamen, det kan vi da lige så godt lave et eller andet juleshow ud af, alt det her. Det tror jeg da ikke kun skal bruge til noget vigtigt. Julelejets julebryg.